for helvede, du må... Skulle for fanden snart få noget andet end de der frysepizzaer. De har fået det samme i 5 dage nu, mand. Hvem er det, der har lavet ovnen nu? Det er mig, ikke? Du laver bare din egen ovn, ikke? Du laver bare din egen mad. Luk røven. Der er kraftigt med grøntsager og alt muligt lækkert på, ja, ikke?